tager del i velkomstfesten af flere grunde. For det første, fordi vi gerne vil gøre det muligt for andre virksomheder at lære af vores erfaringer. Vi har gjort os en masse erfaringer de sidste 6 måneder omkring det her. Vi vil gerne sikre sig, at andre virksomheder ikke skal igennem helt de samme problematikker om, hvordan arbejder man med myndigheder og flygtningehjælp og NGO'er på det her område. For det andet, så vil vi jo også gerne byde højt uddannede flygtninge og alle andre flygtninge som sådan velkommen til Danmark og give dem den her følelse af, at der faktisk står et arbejdsmarked, der er klar til at tage imod og gerne vil udnytte de stærke kompetencer, de har. Vi deltager i velkomstfesten, fordi at den retorik, der har været omkring det, at der kommer flygtninge til Danmark, den har været ensidigt negativ. Jamen, vi håber på endnu en gang at få gjort opmærksom på, at vi kan altså gøre nogle ting bedre som samfund, end vi gør det i dag. Og så håber vi på at komme i kontakt med en masse mennesker, som kunne være interesserede i at blive buschauffører. Så vi kan fortælle dem om, hvad der skal til og hvordan de kan blive det. Vi har brug for en vis tilstrømning af arbejdskraft i Danmark, hvis vi i vores erhverv, altså turismen, skal have nogen som helst mulighed for at vækste i fremtiden. Og der er indvandrere fra flygtningeområder en velkommen ressource, men det forudsætter, at vi får ændret den integrationsindsats, som har fejlet historisk, og får gjort den til en positiv proces, som sikrer, at de her mennesker kommer i kontakt med arbejdsmarkedet hurtigere frem for senere. Vi anser spørgsmålet om arbejdskraft og integration af flygtninge som værende et nøglespørgsmål for Danmark og det danske samfund. Det er vores holdning, at der er brug for de her mennesker ude i virksomhederne, og derfor skal vi gøre alt, hvad vi kan for at få dem integreret. Så jeg synes, det er en god lejlighed til at kippe med flaget og sige, lad os tage imod de her nyankomne danskere på en ordentlig og venlig og redelig måde, men samtidig også det krav til dem at sige, at Danmark er et land, hvor man skal yde for at være med til at nyde. Jeg er 100% overbevist om, at nøglen til en succesfuld integration i Danmark, det er at komme på arbejdsmarkedet.